I den her video prøver jeg at give en introduktion til trekantsberegninger sådan lidt mere generelt. Men først så skal vi have en opsummering af, hvad vinkler og sider er for noget. En trekant har tre sider og tre vinkler, det vil sige, at der er seks stykker information at hente omkring dem. Og hvis vi kender tre af dem, hvor mindst en af dem er en sidelængde, kommer vi ind på en anden video, jamen så kan man bestemme de tre andre sidestykker i trekanten. Det kan vi gøre ud på kosinusrelationen, sinusrelationen. Eller at vi ved at summe i hver trekant, som vinklen i hver trekant er 180 grader. Lad os kigge lidt på vinkler og sider. Vinkler, jamen, de kan enten være lige, det vil sige de 180 grader. Så vinklen hen over B, den er 180. Vinklen hen over B, den er stup, for den er større end 90. Vinklen over B, den er 90, det vil sige, den er ret. Og vinklen hen over B er mindre end 90 grader, så den er spids. Så kan vi kalde vinkler for topvinkler. Og det kan vi, hvis vi har to linjer, der skærer hinanden. Så er de to vinkler, der ligger over for hinanden, såkaldte topvinkler. De er lige store. Og hvis vi benytter herop, at 180 grader, det er, hvad der er hen over en lige vinkel, jamen, så kan den her rette linje opfattes som, at V plus U jo selvfølgelig er lige med 180. Tilsvarende så er V plus W lige med 180. Altså, V må være det samme som, hvis vi tager 180 og trækker W frem. Tilsvarende så må U være det samme som 180 minus W. Og altså sådan, V og U så er lige pludselig lige store. Og det samme nummer kan vi gøre for W og S. Altså, at W er lige med 180 minus V. Og S er lige med 180 minus V. Jamen, så har vi, at topvinkler er lige store. Så kan de være enslydende. Det vil sige, at hvis vi har to parallelle linjer, og der er en tredje, der skærer, så vil de her placeringer her, altså hvis de ligger ens i forhold til skæringen, så er de ensliggende vinkler, og de er lige store. Hvis vi tegner to parallelle linjer, og skærer med en tredje, så skal vi lige bruge noget, der hedder Euklids femte postulat. Ham prøver vi at finde herop. Han siger nemlig, det parallelle postulat, at når en ret linje skærer to rette linjer, og de indvendige vinkler på samme side er mindre end to ret, altså mindre end 180 grader, så mødes de to linjer, når de forlænges ubegrænset. Hermed siger han også, at hvis de er lige med 180, så mødes de aldrig, altså de er parallelle. Så hvis vi bladrer ned igen, kigger på vores indlæggende vinkel, så siger den, at de inderliggende på samme side, de to til sammen, må være 180 grader, eftersom de her to de er parallelle. Godt. Jamen, hvordan kan vi så skrive W? Jamen, W må jeg kunne sige, at der er 180 grader henover her. Og hvis vi siger 180 minus U, jamen, så har vi W. Så W kan skrives som 180 minus U. Så ophæver vi parentesen. Tilbage står der V plus 180 minus U. Og hvis vi trækker 180 fra på begge sider, så får vi V minus U lige med 100, eller lige med 0. Og det giver hurtigt sig selv, at så er V og U lige store. Altså enslæggende vinkler er lige store. Så nu har vi fået et kort indblik i, hvad enslæggende vinkler og hvad topvinkler er, og hvordan de kan beregnes. Og så kan vi kigge videre i andre videoer på lidt mere konkret med, hvad der gælder i en trekant.